Kære Københavns Zoo, mit navn er Emma, og jeg er 23 år gammel. Jeg går på grundforløb 2 her på Roskilde Teknisk Skole, og jeg er færdig den 19. juni 2024. Jeg er halvt fransk, halvt dansk, så jeg er født i Frankrig, men jeg har boet i Danmark hele mit liv. Jeg har været i forsvaret i 2 år. Jeg startede med at aftjene min værnepligt på Bornholm, hvor jeg efterfølgende tog hærens reaktionsstyrkeuddannelse og blev udnævnt som konstabel. Jeg har lært at være omstillingsparat, at have selvdisciplin, og jeg er ansvarsbevidst. Så har jeg kørt på motorcykel, jeg har købt min egen. Jeg har haft den i 2 år, og jeg er rigtig glad for den. Jeg kan tale 4 flydende sprog. Jeg kan tale fransk, dansk, engelsk og spansk. Jeg elsker at være kreativ, lære nye ting, og fordi at jeg er selvstændig, så plejer jeg at kunne gøre tingene selv. Generelt er jeg meget nysgerrig på at lære, og jeg kan også godt lide at blive klogere på mig selv, så jeg kan blive en bedre version af mig selv. Igennem min tid i forsvaret har jeg skulle træne rigtig meget. Derfor vil jeg mene, at jeg er fysisk egnet til jobbet som dyrepasser. Jeg elsker at være aktiv, og jeg elsker sport. Når jeg ikke er i skole, så kan jeg godt lide at gå tur med hunde frivilligt. Så jeg er gået ind på Facebook og har fundet nogle familier, som har brug for nogen til at lufte deres hund. Og her har vi så Molly. Og jeg nyder rigtig meget at være ude i naturen. Om det regner, om der er solskin, det er ikke så vigtigt. Jeg bor 5 minutter væk fra jeres zoo, og jeg har besøgt den, siden jeg var helt lille. Jeg vil så gerne arbejde som dyrepasser hos jer, og jeg ved, at det er det rigtige for mig. Jeg har en kæmpe kærlighed for dyr, og kan slet ikke forestille mig at leve i en verden uden dyr. Jeg vil rigtig gerne lære at passe dyr af jeres dygtige dyrepasser, og jeg kommer til at give mig selv 100%. Jeg håber, at min video har givet jer lyst til at møde mig til en samtale. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne møde jer.